Hallo så folkens, og velkommen til endnu en video herinde på Flygvælds normale prison. Den her serie, der kommer til at køre her, det er den helt normale vagtserie, som I så meget, ja, så gavn alle sammen savner. Og jeg har simpelthen besluttet efter min lille video, hvor min visning er, hvad skal jeg gøre? Skal jeg lade noget nyt eller sådan noget? Men det er jeg derude, der savner min helt normale vagtjans, hvordan er det, man spiller som vagt, og der har ikke noget med historie at gøre. Det vil sige, at den her serie, den har ingen betydning for, for min sæson 3 af Flygvild Prison. Den her kommer bare til at hedde Spiller som vagt-serie. Og jeg håber, I forstår det, jeg håber, I tager imod den med lige så åbne armen, som jeg tager imod alt andet. Og så lad os bare komme i gang. Okay. Det, som vi nok kom væk fra, det var, at jeg fyrede rigtig mange afsnit af det her ud på kort tid. Det bliver ikke lige faktum til at starte med. Det bliver sådan lidt stille og roligt, hvor vi holder øje med de små ballademager og simpelthen bare passer vores job. Og jeg skal allerede indrømme nu, at der var sidst, der var officeransættelse, så blev jeg rigtig skuffet, fordi jeg havde håbet, det var mig, der blev officer. Sammen, det gælder også Sparkly Boy, men altså det blev vi ikke, så det er lige meget. sorry. Men sådan er det, og det har ved indrømme har taget pulsen fra mig, når man går og drømmer om at blive officer, og man så ikke bliver det. Men det vi kan gøre, det er at vi kan blive med at spille, og så måske kan vi blive officer. Må vi jo se, hvad det bliver til. Men til jer, som selvfølgelig stadig har lyst til at følge med inde på den anden serie, I er selvfølgelig også velkommen til det. Eller velkommen til at se med der. Jeg håber I stadig vil, fordi jeg synes i øjeblikket, jeg lægger rigtig meget energi i det. Og jeg synes, jeg bruger ordet synes hele tiden. Så jeg tror, vi vælger et andet ord end synes. Lad os se, hvad der sker. Hvad er den her hånd? Det er melon. Okay. Sådan. Og nu er vi AC, og jeg har lige taget mit C-kit, det må godt have det der, så må jeg hellere tage kittet. Danske spil, eller hvad der står der? Dansk... Ej, står i hvert fald ikke danske spil, det gør der ikke. Nå, lad os hyre nogle guldpulter af. Bum. Men grund til, at jeg sådan set valgte at lave den her, det var fordi, jeg valgte at lave et samarbejde sammen med Svig og Vind og så videre. Og det var egentlig i håbet om, at jeg måske kunne få løftet min kanal lidt, visningstal. Og det gjorde jeg også i starten. Men nu er det blevet åbenbart trukket så langt ud, så nu bider det mig selv i foden. Så nu kører jeg begge dele. Så I bliver ikke snydt for en vagtserie på nogen måde. Men vores portfolio i dag skal vi selvfølgelig gamble lidt, fordi... Det er altså sådan, jeg gamblet. I kan se, jeg har 11 mil, og det, vi tror snart, at de vagter, der har færrest penge, også de nye vagter, begynder også at få rigtig, rigtig, rigtig mange penge. Og jeg tror, vores mål, vi sætter et mål. Vi sætter et mål på 15 mil til at starte med. 15 mil, det tror jeg godt, jeg kan klare. 15 mil på, jeg googler lidt mere. 15 mil, jeg ved ikke på hvor lang tid, men vi skal bare gå efter 15 mil. Og det vil så sige, at den del af min sag, hvor at, jeg har det her fine vagtrum, det har jeg så stadigvæk, men jeg kommer nok ikke til at bruge det så meget. Men det er også lige meget. Det er lige meget. Vi skal bare videre, og vi har lige to poletter tilbage. Og jeg gør ikke, nej, vi finder ikke rigtig noget. Altså, se poletterne, det er ikke vejen frem. Det ved jeg godt. Det er max 50k, du kan vinde, eller 30, 40k, nu har jeg glemt det. Hvor meget kan man vinde egentlig? 35k, du er tæt på. Okay, det som I skal gøre lige nu, det er, at I skal gå ned i kommentaren, og så skal I skrive en eller anden random fact, eller en eller anden ting, I kunne tænke jer, vi lavede herinde. Ikke, udover selvfølgelig at passe vores ting, og så lige kigge igennem det hele. Så... jamen, så find på en ting, I skal lave. Altså, I vil godt lave spørgsmål og sådan noget, som vi gjorde i gamle dage, uden noget problemer. Det vil jeg slet ikke... nu hakker jeg lige der. Fedt. Jeg vil slet ikke have noget imod. Det er Ninja Noah.
Det vil jeg slet overhovedet ikke have noget imod. Prøv at se. De der vagter, ikke? De er fuldstændig åndssvage. Sådan, sådan. Men jeg tror bare, at dagens patrulje, den fungerer selvfølgelig om morgenen. Og det er så, det kan man sige, så det er ret uheldigt, men fordi jeg kom bare simpelthen bare på den her, at vi skulle spille her. Og nu vil jeg gøre noget totalt krimrider. Jeg vil hoppe ned i kloakken. Eller, ej, det troede jeg. Ah, jo, ah, måske. Nej. sådan. Og til jer, som ikke ved det, og til jer, der måske ikke følger med i Dons serie, så er Don, han bor lige... han boede... Okay, han boede hernede. Eller har jeg... Husker jeg forkert? Okay, hvor bor Don egentlig han? Er han stoppet på prison? Hvor is Don, Bellini? I wanna know. Må være højere op, så. Don, Bellini, hvor er du? Nej. Man har godt nok nogle celler, der er ved at løbe ud, må jeg sige. Der er ikke nogen... Nej, nå, jeg kan ikke finde Don. Så er det lige meget. Så er det lige meget. Og så tænker jeg, at vi går lige op i B en gang. Bare for lige at snuse til det. Det skal lige siges, at der er mange, der har vist det der gamle B og sådan noget. Normalt har vi altså ikke adgang til det, så jeg vil også godt vise det gamle B. Bare det er måske næste afsnit, at vi gør det, viser det gamle B. Men der, det er sådan set fint nok. Sådan, og selvom man laver alt muligt andet, så får man så altså skaffet en lille smule af det hele lidt af værd. Så jeg har allerede en god start til at skaffe masser af penge. Og vi skal selvfølgelig også lige spille for poletter. Her. Sådan der. Sådan. Bum. Ja. Hold lige øje med dem. Står en miskat herinde. Meget sød kat. Jeg har aldrig... Det har jeg ikke adgang til. Jo, altså vi vagter, jeg tror også vi har vores achievements. Jeg kan bare ikke lige huske hvad det er. Slash vagter er det vel, er det ikke? Achievements. Okay, der er... Okay, jeg døde 2016 den 17.12. klokken 5:12. Død mere end en gang. Jamen det er jeg ikke. You died again. Og så alle dem her, det er dem her, det har jeg desværre ikke opfyldt. Hvorfor render jeg rundt med svær? Jeg kunne have jailet ham. Det var meget interessant det der. Og så har vi A-vagt. Så hvad er det her? Vi køber det bare, det er lige meget. Jeg ved ikke. Og gal kemiker. Køb med kemist. Oh my god, jeg... Nå, det er officer, og så er det inspektør. Og så er der... Alle mulige mærkelige ting. Jeg ved ikke lige, hvad der er. Men jeg tror, vi... der er... der er næste side også. Okay. 10 millioner. Ha' 10 millioner på samme tid. 100 p, du keder dig. Okay. Det er, når man skriver en nogle commands, så lader den op. Okay, sjovt. Og så er der command spammer. Og den er spambot level 1. Have ESP. Have level 9. Money. Anskaffelse. Salg. For i alt 250k på en gang. Okay. Der er alligevel en del achievements, må jeg sige. Det må jeg... Vi tager lige vores buff. Hvorfor ikke? Så har vi også det på os. Og vi har selvfølgelig også lige en ekstra diamant. Og lidt af hvert. Men
Med det vil jeg sige, nu har vi vist lidt achievements. Vi har startet ud, og vi starter simpelthen et sted. Og jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I så den her afsnit. Hvis I kunne lide, så husk at smide en like, og husk at smide en, gerne en længere kommentar, så jeg kan fortsætte med det, jeg gør. Og husk at tjekke min Facebook-side ud, hvis du ønsker at komme i kontakt med mig. Så skal du bare skrive Reminis YT på Facebook. Og hvis du kunne ønske dig at snappe lidt med mig en gang imellem, og så lige tænke, hey, hvem er du egentlig? Så er det bare Mr. Reminis. Bum, så har jeg sagt det, og jeg vil med at sige det, indtil I bliver træt af mig. Altså aldrig. Hej hej.